Vil du sige noget til kameraet? Ja. Også mit? Jeg vil godt nævne et tema, så skal jeg tale om det. Nævne et tema og en tidsperiode, så taler jeg. Du vil godt høre noget om fransk revolution i at... They're doing different angles. 89. Ja, jeg synes, at det var godt, at de opfandt gelatine. Fordi uden gelatine, så ville vi ikke kunne have så dejlige vingummier. Jeg troede, du mente guillotine. Maria er sådan. Men det er jo ikke nogen undskyldning. Marie, nævn et emne og en årstid. Og så vender Maria kategorien. Så er hun ikke også lykkehjulet. Skal vi ikke lave foreningen for genindførelse af lykkehjulet? Lars, en kategori og et årstal. Psykopatologi. 1764.